Hej så sammen, tak fordi I går ind på min video. I dag skal vi til et stjernekaster, og det bliver mega hyggeligt, og det bliver voldsomt fedt. Så læn jer tilbage og nyd videoen. Og vi kommer til at tænde 2 på en gang. Det her det bliver episk. Det bliver så fedt. Bare læn jer tilbage og nyd den her video. Jeg henter min lighter nu. Vi tænder nu. Så er det godt nok sin tid. Kan man ikke sådan tænde? Hvad skal jeg skrive? Godt nytår. Dimse, dimse, bimse. Hvilken kommer først? Det var det for den her video. Husk at smide et like og subscribe. Ses i næste video. Hej.